Hej så folkens, og velkommen til. Vi er inde på Hypixels prototype server, prototype lobbyen her. Og nu knirker min stol lige af helvede til, men hej alligevel. Der var nemlig en til, det vendte jeg til i Ringsted, inde på Ringsted Bibliotek, der sagde til mig, Brian, kan du lige prøve at spille ind på prototype-delen af Hypixel? Jeg sådan ligesom anede slet ikke, den eksisterede. Så nu har jeg fundet herind, og der ser jeg det her Murder Mystery, og jeg har set Cranerbassen spille noget Murder Mystery. Det ser faktisk rigtig hyggeligt og sjovt ud. Så det går jeg til mig at prøve. Så hold ud. Det er ikke sikkert, at jeg er skide god til det her. Men vi skal give det et forsøg alligevel. Og til de af jer, der ikke ved, hvad det går ud på, så lad mig lige forklare. Murder Mystery handler basically om, at der er en morder, en detektiv, og så resten uskyldige. Morderen skal forsøge at slå så mange uskyldige ihjel som overhovedet muligt. Og detektiven skal forsøge at finde morderen. De uskyldige skal forsøge at undslippe. Og ja, lad os prøve. Okay, jeg er uskyldig. Så jeg skal overleve så længe som overhovedet muligt, så vi skal egentlig bare sørge for lige, at der ikke er nogen, der kommer for tæt på. Du kan godt gå væk med dig. Ja, der dropper noget guldhister her og sådan noget. Jeg ved ikke præcis, hvad planen er med det. Øj! Hvad? Hvem var det, der dræbte mig? Det gik ikke optimalt, men vi prøver lige en gang til. Jeg er uskyldig. Godt, så lad os get the fuck away. Pas på, at vi ikke bliver flæsket af morderen. Så for at samle så meget guld op som muligt. Måske prøve at holde lidt afstand til folk. Så vi kan undgå at blive slået ihjel lige nu. Der dropper masser af guld her. Oj, der var en anden, der døde herinde. Okay, vi skal bare lige væk. Vi skal bare lige væk lige nu. Vi skal lige spare guld sammen, så vi kan få buen. Skal man så vælge guldet, eller hvad? Nej. Når buen bliver droppet simpelthen, så vi skal finde buen. Okay. Hvad bruger vi så guldet til? Er det bare sådan en måde at vise score på? Se, han har buen, ham der. Så han er i hvert fald ikke morderen. Så ham vil vi godt holde os i nærheden af. Han må gerne beskytte os, ham der. Okay. Kunne de droppe et eller andet guffer eller sådan noget? Vi skal næsten, hvis det er noget, hvis det er noget, I gider at se, folkens, så skal vi prøve det her på et nu har jeg en lue. Yay, vi vandt sgu. Øs. Nå, men det gik sgu da meget godt, så lidt godt klaret ved den alligevel. Lad os lige tage et sidste forsøg her, og så se om ikke vi kan gøre det endnu bedre, for jeg har godt tænkt mig at prøve at være morderen. Det er jo kun sjovt, hvis man får lov til at være morder. Eller detektiv, tænker jeg udenbart. Men så bare folk, der sådan har spillet det her i sådan i en evighed. Nå, vi er uskyldige. Vi ser på lige. Var det et svær? Han havde et svær, ham der. Okay, ham med de røde bukser, det er morderen. Han var lige dernede. Han var fucking lige dernede. Nej, det var ikke et svær. Okay, det var bare guld. Det var bare guld, han gik med. Holy shit. Men der var en. Nej, hvad er nu det? Ej. Hvad er det for noget lort? Hvorfor vidste jeg ikke det? Der skulle der falde alt muligt pisse det her. Ej, okay, så prøver vi lige igen. Fuck, mand. Ej, hvor nederen. Hvad skal der ske? Jeg har 12% chance for at blive detektiv, 11% for at blive morderen. Det er sgu ok, gutter. Lad os gøre det her. Nu har vi den. Den her gang. Jeg er uskyldig igen, mand. Det er Young Brina. Han er sgu uskyldig. Og det der, det kan sidde også sådan en fælde, der åbner sig.
Men endnu de siger, nu tør jeg slet ikke at gå på noget som helst. Hvem er ham der? Hvem er du? Følg lige efter. Tænk, hvis du bliver morderen. Gå ikke fra mig. Okay, han har guld i hånden. Sådan er vi ikke morderen. Jeg tror ikke, morderen kan samle guld op. Jeg tror, det er derfor, folk de løber med guld i hånden. Det er for at vise, at de ikke er... For at vise, at de ikke er morderen. Så hvis vi nu gør det samme. Oh shit. Ej, jeg har psykonøjeren på lige nu, jeg har. Det er så mærkeligt. Okay. Står der bad guy herhen? Står ikke nogen herhen. Fuck, jeg kan godt se mig at prøve at blive morderen, men det kunne altså være sjovt. Bare løbe rundt og bare flæsk folk. Vi har... Lad os prøve at gå her. Hvad sker der her? Er det sådan en parkourbane det her, eller hvad sker der? Nej. Ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan se noget af sådan... Jeg ved ikke, hoppe videre til i hvert fald. Så lad os skaffe noget mere guld, så vi kan få en bue. Hvad så, rødmand? Okay, jeg har en mega god idé, gutter. Vi skal være morder mindst én gang. Det er vigtigt. Vi skal være morder. Jeg har en... Hvad var det, man stod sig på med det der? Nej! Var det ham der? Ej, jeg vil være morder nu. Jeg har den vildeste idé, gutter. Nu bliver vi lige morder her. Jeg har 30% chance for at blive morderen. Fuck, jeg vil gerne være morderen. Men... Ja! Jeg skal dræbe alle spillerne. Vi løber lige her oppe. Hvad skete der? Nej. Okay, så det vi gør, det er, at vi løber rundt uden noget i hånden. Og så... kom her. Og så håber vi bare lige på ikke at blive set nu. Det er ret vigtigt. Nu skal vi ikke lige ses. Okay, gutter, det går ret godt. Der er 11 tilbage. 11 uskyldige tilbage. Dårlig forklædning, det der. Okay, der var en her. Hvor meget skal vi flække? Oh shit. Kom nu her. Kom nu her! Yes, det var detektiven! Fuck, hvor nice! Okay, jeg flækker detektiven. Det er vigtigt. Kom nu her. Ej, hvor er det irriterende, de slipper væk fra mig. Kom så her, dit svin. Jørsko! Okay. Der er kun to uskyldige tilbage. Kun to fucking uskyldige tilbage. Det vil sige, hvis de holder sig bare nogenlunde i nærheden af hinanden. Der var en, der samlede buen op der. Så kom han her. Fuck. Bror, jeg ryster. Seriøst. Kom nu her. To minutter tilbage. Ja, nu skal vi lige have noget guld her. Jeg kan så åbenbart godt samle guld op, selvom jeg er... Selvom jeg er morder. Det troede jeg faktisk ikke, man kunne. Så er spørgsmålet, hvor de gemmer sig henne. To uskyldige tilbage.
Har de så gemt sig nu, eller hvad? Er det sådan, nu er det så gemmeleje, eller hvad? Ej, hvor har jeg nøjeren på. Der er en her. Kom her. Så, nu gider jeg ikke at gemme mig længere. Ja, var det vigtigt! Så dræber vi dem alle! Ja. Tusind tak, fordi I så med på den her video, folkens. Endelig, endelig lykkedes det mig. Hvis det her er noget, I gerne vil se mere af, gutter, så smid en kommentar eller smid et like, hvad I nu har lyst til. I skal ikke føle jer tvunget til den ene eller den anden del. Bare I gør et eller andet, så jeg kan se, at det er noget, I gerne vil have mere af. Men indtil vi ses næste gang, folkens, så må I have det rigtig skønt. Mit navn er Brian, og det her var med en sand fornøjelse at få lov til at lave den video til jer. Bare for at blive Max signing off.